Har vi ramt toppen nu, mor? Det her, det er toppen. Det var godt nok lidt. Ja, det er det. Ja, det er det. Hørte du hende? Skal vi have øl og snaps? Jeg har allerede drukket 3 øl i dag. Men... det er ikke helt dem, jeg har hul i. Der fik I lidt. Ej, man kan bare se det. For helvede. Men du har underbukser på, jo. Så... Ja. Der har jeg det. Ja, Daddy King. Nu kommer nu. Ikke nogen skarp kant på. Jeg skal ikke kigge. Bare lydende mig. Tak, hjælper det. Hoved op, Maja. Wow. Nu tog du ned, mand. Just kidding. Gå væk. Ja, du skal ikke gøre det igen. Du skal ikke gøre det igen. Oh my god. Prøv at høre. Ikke i underbukser. Har du lige skiftet tøj? Do it. Men der kommer alt for mange hundehår og alt muligt på din stol. Ej, Martin. Ej, der var jeg. Jeg blev actually bange der. Skal du ikke vende den der ananas på hovedet, Maja? Nej, det skal jeg ikke. Og det er heller ikke min ananas.